Sydfynskalenderen.dk. Din guide til gode oplevelser på Sydfyn. I aften kan du høre om vilde oplevelser fra 7 kontinenter. Dyrlæge og storvildtjæger Ove Britt fortæller om, hvordan han har udlevet sin drøm om at jage på alle 7 kontinenter. Resultatet er blevet til mange flotte trofæer og endeløse oplevelser. Dem kan du høre om på Naturama i Svendborg i aften fra kl. 19. På Langeland Bibliotek handler det i aften om John Lennon. Musikjournalist Per Wium fortæller om John Lennons musikalske rolle i The Beatles og om tiden efter The Beatles. Og der vil selvfølgelig også være musikalske smagsprøver fra legenden, som i morgen ville være fyldt 75 år. Foredraget starter kl. 19. Det handler om et liv i balance, når grevinden fra Egeskov, Caroline Søborg Ahlefeldt, i aften besøger Ringe Bibliotek. Hun holder et foredrag fyldt med anekdoter, tankevækkende historier, humor og klare pointer om, hvordan man skaber et liv i balance, og ikke mindst får tilhørende værktøjer til at tage med hjem i hverdagen. Det er på Ringe Bibliotek fra kl. 19.30. På Harders i Svendborg kan du i aften opleve Anders Andresen, der ikke er en traditionel tryllekunstner med høj hat og kappe, der laver trylleshows med kaniner og glimmerkasser. I stedet giver han dig sandheden om magi i et trylleshow sprængfyldt med comedy. Det er fra kl. 20. Vil du også have dit arrangement med i Sydfynskalenderen i radioen, på nettet? Tast ind helt gratis på sydfynskalenderen.dk. Præsenterer sig Fynske Bank. I dag, i morgen, i fællesskab.